Hej og velkommen til den her lille video, hvor vi skal se, hvordan man i TI Inspire kan finde skæringspunkter mellem to grafer. Så allerførst så deler vi vores skrivebord i to, sådan der, så der er et område til at skrive matematik i og et område til at lave grafer i. Herover vil vi skrive matematik, der laver vi noter, og herover vil vi lave grafer, der tilføjer grafer. Sådan der. Så kan vi starte herover med at definere to funktioner. Definere f af x kolon lige med, og den kunne vi kalde 2x plus 3. Så har vi en lineær funktion der. Så kan vi lave en anden funktion. Den kan vi kalde g af x kolon lige med. Jeg definerer funktionen ved at skrive kolon lige med. Og den kunne vi så kalde 3x minus 4. Så har vi to funktioner. Så skal vi så have deres grafer vist herover i grafvinduet. Så jeg højre klikker her på den første funktion. Laver dens graf derover. Og jeg højre klikker her på den anden funktion. Laver dens graf. Sådan der. Der har vi de to funktioner herover. Så de skærer hinanden, kan vi se, fordi de er ikke parallelle. Så jeg laver lige et fedt vindue, så jeg kan se skæringspunktet her. Nå, hvor er så det her skæringspunkt henne? Ja, det vil vi undersøge ved, at vi kan fx gå ud i dokumentværktøjslinjen herude til venstre. Og så kan vi se, så har man en undersøg grafer her. Vi kunne også have højreklikket over på grafen herovre. Nu gør jeg det på den her måde, så vi kan se begge måder. Undersøg grafer. Og vi vil gerne finde skæringspunkt. Og det var punkt 4 hernede i menuen. Sådan der. Så skal vi have fundet skæringspunkt. Det skal være inden for et eller andet interval. Vi kan jo se, hvor det er. Så jeg siger, det er der mellem det der. Så minimum. Og så herover. Så kommer skæringspunktet frem der. Så skæringspunktet, det er altså i punktet 7,17. Så det kan jeg jo skrive en lille note om. Skæringspunktet mellem de to grafer er den her 7,17. Og det betyder, at x er lige med 7 og y er lige med 17. Hvis du vil gerne beregne det, så kan vi jo også lige gøre prøve på det. Nu ved jo, at det er rigtigt nok, men man kunne godt lige prøve at se. Hvis vi nu tog den første funktion f. F er 7. Det viser sig altså at være 17. Hvad med den anden? G er 7. Det sørger også 17. Og det betyder jo altså 2 gange 7 plus 3. Det er lige med 17. Og 3 gange 7 minus 4, det er også lige med 17. Det var de der skæringspunkter mellem grafer.